I renæssancens Italien levede astronomen, filosoffen, fysikeren, ingeniøren og matematikeren Galileo Galilei. Han blev født i byen Pisa i 1564 tæt ved storbyen Firenze. Som søn af en succesfuld musiker og lutspiller lykkedes det Galilei at blive optaget på medicinstudiet i Firenze. Men de medicinske studier interesserede ham aldrig, og han begyndte snart at modtage privatundervisning i matematik. Denne undervisning vakte en stor fascination i den unge Galilei, som mente, at han med matematikken kunne afprøve både nye og gamle teorier. Denne idé udviklede sig senere til en overbevisning om, at naturlovene bygger på matematiske principper. En idé, der i dag danner grundlag for al naturvidenskab. Men dette var ikke den gængse holdning i renæssancens Italien. På denne tid stod den katolske kirke nemlig stærkt i hele Sydeuropa, og pavens magt rakte vidt. Kirkens skolastiske verdenssyn, som var bygget på Bibelens fortællinger og Aristoteles lære, prædikedes som værende en ufejlbarlig sandhed, og alt andet blev anset som værende kætteri. Efter reformationens splittelse af de europæiske kristne begyndte den katolske kirke på denne tid en omfattende modreformation, der gjorde op med den praksis, som i de sidste 50 år havde været under kritik, herunder handlen med aflad. Denne proces kulminerede i Tridentinerkoncilet, hvor kirken forbød alle forsøg på at omfortolke Bibelens tekster, hvilket var en hæmsko for såvel forskere som filosofer, som nu blev pålagt en omfattende censur, hvilket også Galilei ville få et mærke senere i sit liv. Som barn af renæssancen var Galilei stærkt inspireret af tidens humanistiske idéer. Inspirationen kunne ses i Galileis arbejdsmetode, hvor han foretrak at afprøve sine teorier med eksperimenter og forsøg. Det var banebrydende, i det man ikke tidligere havde set mennesket som et væsen, der i kraft af sine sanser og sin forstand var i stand til at opdage og skabe noget nyt i Guds perfekt indrettede verden. I løbet af det 17. århundredes første årti blev det første teleskop opfundet af en hollandsk optiker i Amsterdam. Dette fik Galilei hurtigt kendskab til, og han konstruerede sit eget, som kunne forstørre stjernehimlen omtrent 30 gange. Allerede inden for et par måneder havde han observeret ting, som ville revolutionere det datidige verdensbillede. En af de største og mest banebrydende observationer blev gjort en stjerneklar nat, hvor Galilei sad og skuede op imod stjernehimlen igennem sit teleskop. Han kunne igennem det nye instrument se 4 små lyspletter, der lå i Jupiters bane. Galilei troede først, at han havde set 4 nye planeter, men efter flere observationer gjort på andre tider i døgnet, kunne han tydeligt se, at disse planeter aldrig forlod Jupiters bane. Ud fra denne observerede empiri måtte Galilei inducere, at det ikke var planeter som først antaget, men derimod 4 måner. Men hvordan kunne dette lade sig gøre, hvis jorden var en unik størrelse, om hvilken hele universet drejede? Mange troede ikke deres egne øjne og beskyldte Galilei for snyd med observationerne. En anerkendt tysk astronom beskyldte sågar Galilei for at have tegnet en falsk stjernehimmel inde i teleskopet. Med sit teleskop opdagede han også, at månen havde en ru overflade, hvilket også gik imod kirkens tro på det geocentriske verdensbillede, nemlig ideen om himmellegemernes perfekte og uforanderlige overflader. Månen måtte altså være uberørt af forandringer. Galileis samlede observationer og hypoteser udkom senere i en bog kort før hans død. Han brugte alle disse observationer til at fremstille sin egen hypotese omkring vores solsystem, som lænede sig tæt op af Copernicus' heliocentriske verdensbillede. På baggrund af sine opdagelser og teorier blev han i 1615 for første gang angivet til inkvisitionen for at tolke på evangeliet. Han måtte til sidst trække sine påstande tilbage i fuld offentlighed. Men det var som ikke kun de astronomiske opdagelser og teorier, der gjorde ham så velkendt i renæssancen. Han opfandt et forbedret militærkompas, og inden for fysikken kom han også frem med nogle vigtige nye formler. Med fremskaffelsen af den nye faldlov arbejdede han hypotetisk deduktivt, hvilket på dette tidspunkt var en helt ny tilgang til den naturvidenskabelige metode. Galilei havde en teori om, at alle legemer i frit fald i vakuum ville falde til jorden med samme hastighed. Det skyldes, at alle legemer ville accelerere med samme hastighed, nemlig tyngdeaccelerationen. Hvilket betyder, at farten vil vokse lineært med tiden, og den lille forskel, der vil kunne være i faldtiden, kun vil skyldes forskellig vindmodstand. Dette stod i klar strid med Aristoteles teori om, at tunge ting falder hurtigere. Galilei opstillede således formlen S er lig en halv gange G gange T i anden, altså er den faldende strækning lig en halv gange tyngdeaccelerationen gange den kvadrerede faldtid. Han tænkte, at han ville redegøre for hypotesens sandhed ved at stille sig i toppen af det skæve tårn i Pisa og lade 2 jernkugler med forskellig vægt falde til jorden. Dette var dog et tænkt eksperiment og blev formentlig aldrig ført ud i livet. Teorien her blev fremsat allerede i hans unge år, men den færdige faldlov blev først færdiggjort sent i hans liv, mens han sad i husarrest. Endnu en af hans store opdagelser blev gjort med teleskopet for øjet.
En nat, da Galilei sad i sin have, kiggede han op på stjernehimlen og så, at Mælkevejen ikke blot var en stor tåge af æter, men et stort tæppe af tusinder og atter tusinder af stjerner. Urban den 8. med det værtslige navn Maffeo Barberini blev valgt som pave i 1623 og havde længe været at tælle blandt Galileis venner og beundrere. Paven var dog ikke Galileis eneste velynder i renæssancens Norditalien. Han havde fungeret som privatunderviser for både den regerende storhertug af Toskana og dennes far, og var blevet tildelt et livslangt professorat af Docien i Venedig. Men igennem hans venskab med den regerende pave opbyggede Galilei et stærkt forhold til jesuiterne, som på dette tidspunkt havde til funktion at udbrede lærdom i de kristne riger og dermed havde stor magt. Herfra gik der mange år, hvor Galilei frit kunne forske uden frygt for kontroverser, hvilket dog havde sin ende i 1632. Da Galilei i 1632 udgav bogen Dialog over de to store verdenssystemer, startede hans sidste strid med pavemagten. Denne bog forsvarede Galileis tidligere udtalelser om det heliocentriske verdensbillede, hvilket blev set som et direkte angreb på pave Urban den 8.s autoritet. Paven kunne ikke tolerere, at Galilei uden omsvøb udtalte sig kritisk om kirkens fortolkning af den hellige tekst. Dermed splittedes han endeligt fra paven og jesuiterordenen, som begge havde fungeret som Galileis støtter frem til dette punkt. Straffen for dette ville typisk være døden, men da Galilei stod under storhertugen af Toskana Ferdinando den andens beskyttende hånd, blev han kun sat i livsvarig husarrest. Han fortsatte dog med at få gæster, indtil han døde af en feber i 1642 i en alder af 77 år. Det var dog ikke før i 1835, at den katolske kirke tillod at fremvise bogen ucensureret og gav mulighed for dens trykning.